Hey traders, jeg fik lige lyst til at optage et eksempel på dansk omkring price action trading og med udgangspunkt i en dansk aktie. Det vi kigger på her, det er Novo Nordisk aktien fra i dag den 12. marts. Og jeg kigger på et 2 minutters chart. Hvis jeg kigger på den røde linje, og hvis jeg kigger på den blå linje, kan jeg se, at de to linjer i det her område er forholdsvis tæt på hinanden. Lad mig lige prøve at zoome en gang. I kan se her, den røde og den blå linje følger hinanden. Det er det, der hedder et narrow state. Hvorimod, når vi har den røde linje og den blå linje langt væk fra hinanden, så er det det, som hedder wide state. I narrow state må man gerne kigge efter et signal eller et udbrud. Typisk kan man i den her price action også lære, at man for eksempel tegner en linje her fra det laveste punkt, og en linje her fra det højeste punkt, som i det her tilfælde faktisk er det glidende gennemsnit 200. Men i princippet kunne jeg sætte det på prisen også. Nu sætter vi det bare på glidende gennemsnit 200. Alright. Da markedet så åbner kl. 9.02, der åbner prisen under den sidste times price action. Den åbner under den blå, den åbner under den røde. Det vil sige, at det man selvfølgelig kan kigge på nu, det var et scenarie, om prisen forsøger at komme tilbage, eventuelt bouncer af. Men det der sker, det er de første 2 minutter, prøv at zoome ind på den, det er den der, sådan der, laver den en lang rød bar, som er længere end de normale gennemsnit. Hvis vi kigger på de forrige, kan vi se, at den lange røde bar her er relativt lang. Og derfor kan vi egentlig godt tillade os at kalde den for en elefantbar. Det vi så kan gøre nu, det er enten vi kan gå ind, når baren er slut, og sætte stoppet op over. Jeg kan lige prøve at tegne det. Se her, når baren er slut. Og så sætte stoppet lige op over baren. Det man også kan gøre, det er, at man kan vente og sige, at jeg går ind det øjeblik, at prisen går bare 1 øre under det laveste punkt fra den her elefantbar. Og så sætter man stadig stoppet herop. Den, rigtigste, sikreste, bedste måde, kald det hvad du vil, du kan gøre det på, er simpelthen at vente til der kommer en grøn. Fordi når der kommer sådan en lang rød en her, vil der på et tidspunkt højst sandsynligt komme en grøn, og det gør der her i det her tilfælde allerede kl. 9.08, som du kan se her, 9.08, kommer der en lille grøn bar. Når den grønne bar så bliver taget ud, så der vil jeg i hvert fald sætte med sikkerhed et entry. Faktisk kan man sige, at hvis du har allerede gået ind på den røde bar her, enten efter 1 minut og 40 sekunder, og du kan se, at der er allerede en elefantbar, eller du går ind lige så snart den tager 1 cent ud, jamen lige så snart den grønne bar, 1 øre, lige så snart den grønne bar her bliver taget ud af rød, så er det igen, at du skal sætte et stop over den grønne bar, det vil så sige her, stop over den grønne bar, og så i det tilfælde dit entry kommer på den røde, tager grøn farve ud, og når jeg snakker grøn farve ud, så snakker jeg om, når den tager kroppen af den grønne ud. Det gør den så her. Så kommer der 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Jeg er med på, at det her er et ekstremt tilfælde. Der kommer 11 røde bar. På det her tidspunkt, allerede hernede, der kan man godt se, at der er prisen rimelig langt væk fra den blå linje, og rimelig langt væk fra den røde linje. Så derfor, uanset hvad, vil det give super meget mening, at man allerede tog penge af hernede, udelukkende på grund af afstanden. Det vil sige omkring 12 kroner per aktie, eller hvis du gik ind måske lidt før, omkring 12,5-13 kroner per aktie. Godt. Det der kan være, sigende for, at handlen skulle lukkes nu, det var, hvis prisen begyndte at søge ind på den blå linje, eller gennem den blå linje. Men i det her tilfælde kommer der rent faktisk en grøn, som så herover en lille grøn mere, som så bliver taget ud af en rød. Og det betyder i virkeligheden faktisk, at allerede på den grønne bar der, jeg prøver lige at zoome ind på den, det er den, ups, prøv lige så vi kan zoome ind en gang til her. Jeg prøver lige at zoome lidt bedre. Sådan der, den grønne bar, som er lige her klokken 9, den er klokken 9.34. Lige så snart prisen går under den grønne bar igen, så har rød styrken igen, og så handler det om at få sat sit stop op over den grønne bar. I virkeligheden kan du sætte stop over den røde bar også, hvis det var. Du laver et entry, du får 3 bar med, så laver den faktisk en 180 hernede. Men på den her 180 kommer der ikke noget follow through. Det vil sige, selvom grøn i virkeligheden tager rød ud og viser styrke, så kommer der ikke noget efterfølgende grønt, der siger, at den her handel herovre skulle være lukket. Så derfor kan du faktisk tillade dig en tredje gang at lave
Igen et short, når grønt bliver taget ud, og igen flyt dit stop og sæt det op over den vare, du går ind på, og så igen følg den ned. Det vil sige, en ting er, at du har en røvfuld masse røde barer her. Her kommer der så kun 3, her kommer der så kun 2, og så kommer der guddølme, et color change en gang til, med et stop op over den, hvor den igen kører. Men se efter det, så bliver den sidste handel faktisk taget ud og stoppet ud, da prisen kommer tilbage. Og som jeg sagde, rammer den røde linje. Men hvis vi starter op fra, så har vi en handel, der kan løbe herfra hele vejen ned til et valid stop på omkring de 19 kroner. Vi har en trade, der kan løbe herfra helt ned til et valid stop omkring 7 kroner. Vi har en trade, der løber herfra helt ned til et stop på omkring 3,4 kroner. Og vi har eventuelt en trade her, som kunne tage et minus på 1,1-1,2. Så overall set med den her price action, som jeg bruger, kan man sige, at man kunne bygge en ganske så fornuftig position på Novo Nordisk ved hjælp af simple price action. Og det man så også skal lægge mærke til, det er, at det der ligesom gør det signifikant for den handel, det er, at der hele tiden, i hvert fald et godt stykke ned her, er relativt fin luft imellem prisen og MA20. Og det gør, at så har du, en god tegn på, at trenden er intakt. Og igen siger teknikken også, at du skal så vidt modsat, du kan tilføje at og near the 20 moving average, altså tæt på eller i nærheden af. Og det her faktisk er jo i virkeligheden tæt på, når du tilføjer hernede, og du får rent faktisk også lidt mere. Men man er bare nødt til at anerkende, hvis man tilføjer hernede og går ned til bunden, hvor der ganske vist er 8 kroner ned til bunden, så på det her tidspunkt, hvor man tilføjer her, er man nødt til at kigge på, hvor lang er prisen allerede kommet fra den blå linje, og hvor lang er den blå linje fra den røde linje. Og som du kan se, når du tilføjer her, kan du ikke nødvendigvis forudsige, at det vender hernede, men du kan se, at afstanden mellem de to glidende gennemsnit og afstanden mellem prisen og det glidende gennemsnit med 20, som er den blå linje, at den er allerede begyndt at blive lang her, og her er der så meget lang afstand. Og derfor vil du igen på grund af afstanden i sig selv sige, jamen jeg er nødt til at tage nogle penge af bordet, når afstanden er så lang. Og det er egentlig bare for at besvare, at man kan ikke sidde og forudsige, hvornår den skal vende, eller hvordan den vender. Men ved at læse selve price action og læse afstanden mellem de to linjer, har man en god chance for at profitere på dem. Jeg håber, du fik værdi ud af den her video, og det du kan gøre, det er, at du kan kigge på nogle af de andre videoer, jeg også har lavet omkring price action trading, hvor jeg forklarer fra bunden, hvordan det går ud på. Prøv at se med på de videoer, jeg har sat herop.